prøver vi igen her og ser, om vi kan få slået rekorden på 2 kills. Det var jo en helt fantastisk oplevelse. Jeg får lov til at nakke 2, og jeg blev nummer 38. Det er selvfølgelig en kæmpe stor for mig. Min taktik den her gang er helt klar. Jeg vil prøve at gemme mig. Og så være klar til at skyde. Altså det er at finde et våben. Stille mig hen i et hjørne. Og så bare vente på, at der kommer nogen. Hvis der kommer nogen, så plukker jeg dem. Og så vil jeg bare satse på, at der bliver skudt så mange som muligt i mellemtiden. Om den taktik dur, det får vi se inden for de næste 5-10 minutter. Jeg skal lige have mikrofonen til at sidde her. Så tror jeg, vi er ved at være der. Taktikken med at finde et våben går ud på, at vi skal, når vi bliver smidt ud med faldskærm, skal vi prøve at se, om vi kan finde et sted, hvor der er et eller andet, der lyser eller noget. Og så vil jeg se, om det kan lade sig gøre. Jeg regner også med dem, der er på til allersidst, i de sidste 20 stykker, de er nogle badass motherfucker. Nå, så går vi så langt her. Bussen flyver om 8 sekunder, 6-7 sekunder. Så er vi afsted, og jeg kan smutte lidt sin gang. Vi kan se noget nu allerede. Det er nok lige for tidligt. Så er vi ude her. Så vi kan se en eller anden. Flyver en eller anden der. Og så skal vi holde derfra. Nu er ikke der noget over ved det der hus derovre. Jeg er nok ikke den eneste, der søger mod det hus, så det er måske lidt farligt. Jeg risikerer vel også at blive skudt. Er det en, der lander der? Ja, det er der. Shit. Så er vi væk. Det er der et eller andet, der glinser, eller hvad det hedder. Blinker. Vi kan blive smidt af her. Sådan. Hvad fanden var det her? Det var noget health, det kan man selvfølgelig også spære at tage med. Vi skal have finde våben. Derovre er der noget. Der var et eller andet der. Ja, tak. Tak som byder. Så skiftede den af. Skal vi lige... Var det ikke et våben, vi tog der? Nej, vi tog den, men var det ikke. Så har vi den. Sådan. Så skal vi bare finde et sted, vi kan gemme os. Her måske. Nej, gå væk. Sådan. Så står vi sådan set bare og gemmer os, til der kommer nogen. Eliminated. Vi siger, der er 94 tilbage. Det er klart, hvis den der storm kommer og smadrer os, så kan vi ikke blive stående her. Det er ikke ud til, den er lige nærheden. Vi prøver for at se, at det kommer stående her. Stadig nede på 94. En fodspor der, hvad fanden går det ud på? Gør det betyder, at der er egentlig lige nærheden. Så er vi nede på 93. Der er bare en. Der står bare helt stille. Jeg skal ikke, om det er nok. De kan se os. Jeg skal nok stille sådan, så vi også skal se derovre til højre. 90 er vi nede på. Lad os se, om denne taktik overhovedet duer. Jeg har ingen idé om det. Det er mine børnebørn, der er mesterskytterne i det her Fortnite. 89 er vi nede på. Eliminated 88. Reckless Railway står der. Og så var der 2 mere derovre, simpelthen på 86. Min dumme rekord, den er 87, tror jeg. Den har jeg heldigvis passeret nu. 84 er vi nede på.
Og så ryger det på stryben nu 82. 80. Jeg har tænkt mig bare at blive stående. ...79... 78... Der er allerede 22... Og jeg er ikke overanstrengt. Jeg ved ikke, om det er det fedeste sted at stå, fordi der er sikkert masser, der kommer her til de her småbyer her. I håb om, at der findes et eller andet. Kommer der et eller andet skygge der? Hvad fanden er det? 76. 75. Der er røget 25 indtil videre. Så kommer der en anden, tror jeg. Der kommer en der. Så vi kan høre en anden komme. Når jeg kan se, at det kommer, så plukker jeg ham. Det er klart, det er min plan A. Det er på 71 nu. Jeg ved ikke med alle de der ting der. Jeg tror ikke, der kan komme nogen ind. Jeg kan sgu ikke se det. 70. 69. Det er klart, at jo længere vi kommer ned i deltagerantal, desto længere tid går der også mellem hver af dem, der dræber hinanden. Så nede på 67, der er 33, der er forsvundet. Jeg har bare stået fuldstændig roligt. Selvfølgelig er det lidt fæsen, der bare står her. Det er jeg udmærket klar over. Nu ved jeg, at man også være kedeligt at følge min stream her, hvis det er det, man gør. Men det der betyder, om der er nogen på vej. Der er lige en der. Så bare stå stille. 61. Der er nogen, der slås. Jeg bliver simpelthen nødt til at stå stille. Stress. ...54... 53... Jeg er klar med testerne, hvis der skulle komme nogen. Jeg fik ham sgu ikke. Smidt ud her. Men igen. Jeg skyder sgu stadigvæk efter mig. Shit. Jeg kunne ikke gemme mig desværre. Skifter den ikke våben, mand? Den skifter ikke våben, det her. Nu er jeg bare mere armor. Nej, jeg dør af den her, tror jeg. Nummer 51 ved at være en kylling. Det er fair nok.